Okay, nu ved I godt klar, kan jeg lige så godt sige. Den her intro er lavet af mig og lyd og musik og sådan noget. Det er også lavet mig den her gang, fordi nu er det en tur til at prøve brugskabinen er død. Så ja, vi skal godt gå i gang. Action! Vi vil glemte at sige, at vi skal introducere et nyt stunt.